Det er Christian fra Damsgaards Carving Center i Silkeborg. Jeg står i en komplet Passion, jeg lige vil lave en lille gennemgang af. Hvis vi starter over i sovekabinerne på den her, så har vi 2 soverum. Vi har bænken her som standard, hvor du kan bruge til, hvis du har et bord til at stå herinde, og 2 stole, og så kan der sidde 2 mennesker der i bænken. Og den kan selvfølgelig lægges ned, så du har en fuld sovekabine. Så kan man vælge at opgradere sin sovekabine med en topmadras, og nu ved jeg faktisk ikke, jo, vi havde lamelbunden til at ligge hernede under, og det opgraderer altså væsentligt komforten deri, og du får også noget mere luftgennemstrømning hernede, så du slipper for så meget kondens. Så har vi når vi kommer i Passion-modellen her, så har vi myggenet ind til sovekabinerne, så du kan lukke helt til. Så har man super god ventilationer ud af siderne her med myggenet, og der kan du åbne ude på siderne også, så du virkelig kan få noget luftgennemstrømning igennem. Så har du, hvis vi kigger herop, så er der også kommet 2 lysstriber i, og det giver et rigtig godt lysindfald, så det ikke virker som mørkt herinde, når man er afsted. Så hvis vi kigger over på køkkenet, så er den her model, den er lavet med 2 skabe, bordplade uden kogebord, og så har vi sat et induktionskogeplade heri. Det er noget, man kan tilkøbe, men hvis man ikke tænker, at man laver mad, så har man bare noget mere bordplads. Du kan også købe med et kogebord, og du kan også købe med, hvor det er, at der så er 2 skabe og 2 skuffer, så du kan få et lidt større køkken. Så har vi på, jeg skal lige huske at sige, at køkkenet her kan faktisk køre ud på siden her. Det kan faktisk svinges ud på siden her, og der kan man tilkøbe et køkken solsejl, så du kan stå ude og lave mad. Og det giver også lidt mere plads herinde. Og hvis vi kigger herover til den anden side, så kan man vælge at sætte et anneks på, og det kan man jo bruge som sovekabine, eller man kan bruge det som opbevaring til tøj, eller hvad man nu gerne vil. Men der er det i hvert fald muligt, og her der er det helt perfekt i forhold til, at der har man ikke en skråstiver her, så der er der fuld gennemgang, og det er nemt at komme til. Der er selvfølgelig også som standard på den her, som på alle de andre, eller de 2 andre modeller, der er der også en bøjlestang her inde imellem sovekabinerne, så man kan hænge tøj op. Og man kan også tilkøbe et ground cover, et ground sheet herned, til, hvor det er, at vi har, hvad det hedder, fanden, det er kraftigt den forkerte front, de så på. Og den er herinde. Ja. Kan vi lige, jeg skal have en mere naturlig vinkel på, at jeg lige pludselig er der så. Ja. Kan du ikke lige sige, det er et klædeskab også? Kald det, så har man et indbygget klædeskab. Jo. Vi glemte også lige at tage herovre ved sovekabinerne, at man selvfølgelig her imellem sovekabinerne, der er der et klædeskab, et indbygget klædeskab. Der er en bøjlestang, hvor du kan hænge dit tøj op. Det er faktisk super smart. Hvis man så også tager hernede ved gulvet i Passion, så har vi også velcro-syningen her rundt, hvor du kan sætte et ground sheet på, så at i regnvejr at når der kommer et regnskyld, så kommer det ikke ind under, hvis du har det på. Så er det simpelthen lukket af, og det er vældig smart. Så kan vi lige prøve at fortsætte ud i Passion solsejlet her. Det er et solsejl, det kommer standard uden fronterne her. Dem kan man tilkøbe. Men det gør, at du får et super lækkert leverum herude. Du udvider ligesom din komplet betragteligt. Så hvis man for eksempel som mig, jeg er en børnefamilie, har 2 små børn, så er det dejligt, at der er noget mere plads. Også til de dage, hvor der for eksempel regner, så har du mulighed for ligesom at være inde i din komplet. Det er super, super lækkert og super dejligt. Og der er selvfølgelig mørklægning over det hele, så du kan lukke af. Men jeg synes, I skal prøve at komme ind til Damsgaards Carving Center, Funder Bakke 53 i Silkeborg, og så lad os tage en snak om det.